Kurset vil bevirke, at mit lederskab skulle gerne blive mere fokuseret. Forhåbentlig så får jeg en større grad af fokus. Jeg vil gerne anbefale det her kursus til andre. Det at drive lederskab, det er der jo ikke noget nyt i. Men det at bringe meditation ind i lederskabet, det er noget nyt.